Jeg ved godt, jeg ikke må snakke i biografen, men jeg har altså noget, jeg gerne lige vil sige. Jeg er FDP-elev her på Next ude i Kastrup, og her går jeg på grundforløb, hvor vi lærer om film og tv. Skal du ikke bare slukke? Men nu skal vi have lys på sagen. Jeg betaler 150 kroner. Mit navn er Alma. Jeg er i starten af 20'erne, og jeg bor på Amager. Lige nu der går jeg og søger en praktikplads, så jeg kan lære mere inden for faget. Jeg er meget interesseret i tv-produktion og hvad der sker omme bag kameraet. Så jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra jer. Selfie time! Wey!